Vores krop mister hele tiden celler. Det kan for eksempel være blodceller i vores blod, eller celler i vores tarmkanal, som bliver slidt af den føde, der kommer igennem tarmen. Det kan også være huden, hvor vi hele tiden på overfladen mister nogle celler. Og de her celler, de skal erstattes af nye celler, og til det formål, der foregår celledeling, også kaldet almindelig celledeling, eller med et fint ord, mitose. Og formålet med den her almindelige celledeling er altså, at vi starter med en celle her i toppen, og så ender vi ud med to celler, som er identiske med den celle, vi startede med. Så heroppe har vi modercellen, og så får vi to identiske datterceller, som faktisk er identiske med modercellen heroppe i starten. Men lad os se på processen. Så modercellen her har en række kromosomer. Der er 26 kromosomer. Ej, undskyld. Bla. 46 kromosomer i hver celle. Og det er altså dem, der er vist nogle af her. Vi har ikke kunne vise alle 46 på den her tegning, så der er bare tegnet to. Og kromosomerne, det er vores arvemateriale, vores DNA, og det er altså det, der bestemmer, hvad for nogle egenskaber og udseende, som vi har med som rent arveligt. Så de her to kromosomer, ja, det første, der sker, er, at de bliver fordoblet, fordi vi skal have noget ekstra DNA, vi skal have noget ekstra arvemateriale til, at vi pludselig ender med to celler. Så kromosomerne her bliver fordoblet, så fra at gå fra én streng hver, så har de pludselig to strenge hver. Der er altså blevet dobbelt så meget DNA, dobbelt så meget arvemateriale. Derefter så vandrer de her kromosomer ind på midten af cellen og lægger sig. Det kalder vi metafase. De lægger sig altså inde i midten. De bliver styret af nogle tråde inde i cellen, som vi ikke kan se her på tegningen, som går her igennem cellen. Og derefter så går kromosomerne over i to stykker og vandrer ud til hver sin ende. Så den ene halvdel af det kromosom, der var her i midten, den ene halvdel vandrer derud, og den anden halvdel vandrer derud. Det kalder vi anafase. Og ligesådan det blå kromosom bliver også delt, og hver stykke DNA vandrer ud til hver sin side. Og det samme sker altså for alle 46 kromosomer. Derefter så bliver cellen simpelthen delt over i to. Det kan vi allerede se er ved at ske herinde på midten. Det kalder vi telofase, hvor cellen bliver delt over. Og så ender vi med de to datterceller her, som altså er identiske med startcellen oppe i toppen. Så det var almindelig celledeling, også kaldet mitose.